de rejser ned. Ja. Værsgo, der har du 10 kroner. Stil kufferten. Jamen Jesper dog, det må de meget undskylde. Jesper, hvor kan det falde dig ind? Ved du hvorfor du ikke har forstand på mennesker? Det er fordi du aldrig ordner regnskaber. 15.000? 20.000? Ja, der er meget store penge i den her. Ja, meget, meget store penge. Så store, der overgår en ved forstand. Der er ikke en eneste af jer, der tænker på visionerne. For hvad alt det her vil komme til at betyde for menneskeheden fremad i tiden. En dollar prinsesse. Valdemar, venligst Valdemar. Sejr, Valdemar den store. Og Valdemar Adderdal. Har du set, hvor meget de har spist og drukket for? Men hvad så? Ja, det bliver sgu til mange penge nu, fordi de også har konjak og cigar til kaffen. Nå, der er jeg. Jeg skal den uden den lille med komme efter jer.